Christian Feste, som Vejle-dreng, så kender du om nogle af de følelser, der er involveret i et lokalopgør mod AC Horsens. Hvordan ser du frem til torsdagens kamp? Jamen, jeg glæder mig helt vildt. Det er altid et opgør med lidt ekstra tænding. Og vi hernede fra, vi kan ikke lide det gule. Og de kan heller ikke lide os. Så det skal nok blive sjovt. Hvad tror du, det bliver for en kamp? Jamen, det bliver en høj intensitet kamp med masser af taklinger, og jeg tror også faktisk også på, at der bliver masser af gode spil. Horsens spiller noget godt fodbold, tempofodbold, og vi forsøger lidt af det samme. Så jeg tror, det bliver en hård, men velspillet kamp. I har fået ny træner i Tony Hermansen her hen over sommeren. Hvordan har du oplevet starten under Tony Hermansen? Jamen, rigtig, rigtig positivt. Tony, han går ind i det med ild og sjæl, og det er en fornøjelse at se ham til træning hver morgen. Jeg håber også, han synes, det er en fornøjelse her også. Det giver han udtryk for det her i hvert fald, så det er noget, som både jeg og hele truppen er rigtig glad for. Hvad er det, han kan? Jamen, Tony, han kommer med en kæmpe tro på tingene, og kommer med kæmpe hjerte for fodbolden, og det skinner igennem hver evig eneste dag.